Det er rigtig svært at komme igennem de her dage her. Hvad har vi gjort forkert? Hvad skal vi gøre, for I kommer? Er det fordi, vi ikke er gode nok? Skammer I over os? Fokuserer Frego for meget på sit hår? Jeg klipper det gerne af, hvis det er det, der skal til. Er Knudje blevet for gammel? Giv os nu en chance. Vi vil så gerne have en, og vi vil så gerne give jer en fed oplevelse, og I giver os en fed oplevelse, og det er bare en win-win for alle, altså. Kom nu. Onkel Bjørn, fætter Christoffer, fætter Jakob. Mor, far, Line, David. Jeg har brug for, at I kommer til Odense. Kom nu. Nakamura, du synger aldrig med. Det er seriøst. Smukt. Tak for det. Godt,